Hej og velkommen til den her video, som er en VM special. Den adskiller sig lidt fra mine andre videoer, fordi vi er gået fra træningsbanen og ind i taktikrummet. Jeg vil med de her Panini FIFA World Cup kort stille mit drømmehold ud fra VM-kampene her i 2026. Og så skal jeg lige huske at sige #reklame. Kriterierne for, hvem der kommer på mit VM-drømmehold er, hvem jeg synes har spillet bedst i de her VM-kampe. Vi stiller op i en 4-3-3 formation, og jeg vil præsentere spillerne en af gangen. På mål har vi Spaniens keeper Unai Simón, og det har vi fordi, at han har en flot række af clean sheets. VM's klart bedste venstreback, Nuno Mendes, kunne godt have fået lidt konkurrence fra Spaniens Cucurella, men det bliver Nuno Mendes, jeg vælger. Og i centerforsvaret har vi Saliba fra Frankrig på venstre stopper. Der har været mange stærke stopper, og han er også blevet skadet til sidst. Der har ikke været med i de sidste kampe, men jeg synes stadigvæk, at han fortjener en plads på drømmeholdet. Og her er der nok nogen, der vil være uenige med mig, men jeg har været vildt imponeret af Cubarsí fra Spanien, og derfor så får han højre stopper på mit VM-hold. Hvis du sidder derude og tænker, ej, det skulle have været den anden i stedet for, så skriv lige i kommentaren, hvem det er, du synes, det skulle være. Så kan vi altid tage diskussionen der. På højre bak, der skulle vi egentlig have haft Pedro Porro, men han er simpelthen ikke med i Paninis serie, og heller ikke i upgraden, så der er ikke nogen Pedro Porro på højre bak, selvom at det er ham, der får pladsen. Så Cucurella i skarp konkurrence med Nuno Mendes på venstre bak, får højre bak i Pedro Porros fravær. På midtbanen, de 3 midtbanepladser, der starter vi med Rodri på 6'eren, og jeg synes, han er fantastisk. Altså, der er ikke nogen, der kan måle sig med ham på den position, så den får han. På den ene af 10'erne, der har vi Jude Bellingham i et sindssygt lækkert kort. Men ellers så han fortjener den ene af 10'erne. På den anden 10'er, der har vi Ulysse. Ham har vi måtte finde i den upgraded Panini-serie, fordi han er ikke i den originale, mærkeligt nok, som en af VM's klart bedste spillere. Men han får den anden 10'er. Og så er vi nået til de 3 angribere, de 3 forreste på vores drømmehold, og Messi er selvfølgelig selvskreven ude på højre kant. På venstre kant, VM-topscorer Mbappé, med mindre Messi laver flere mål i aften, hvor finalen skal spilles. Men han får den venstre kant, eller venstre angriber. Og helt på toppen står det mellem Harry Kane og Haaland. Og der er det jo, jeg synes Haaland har været bedre. Og så må Harry Kane få en tur på bænken. VM-drømmeholdet herfra, Simón på mål, Pedro Porro på højre. Og det er så Cucurella, kan I jo nok se, men I ved hvorfor. Så har vi Cubarsí og Saliba og Mendes, Rodri, Ulysse og Bellingham, Messi, Haaland og Mbappé. Det var VM-holdet, og har du bud på, hvordan et VM-hold også kunne se ud, så smid en kommentar, og så lad os tage diskussionen der. Det her det var i hvert fald mit bud på, hvordan et VM-drømmehold kunne se ud med de spillere, der har deltaget i år. Så tak fordi I så med i den her VM-special, som jo adskiller sig en del fra de andre videoer, jeg har lavet, men som jeg synes har været mega sjovt at lave.
Og var det en video, du kunne lide, så husk at like og subscribe. Så kan det være, der kommer mere af den her slags.